Jeg er Alternativet håber i den grad på et grønt valg. Men det gør regeringen vel også. Og jeg glæder mig rigtig, rigtig meget over, at der er så mange unge, som prioriterer klimaet. Problemet er bare, at I vil jo ikke lave nogen klimalov. Ildholt udskifter formanden for Klimarådet. Klimarådets eksformand. Regeringen bad os om at droppe kritik. Og det er også det, hvor regeringen handler. Okay, så I handler. I vil gerne have en klimalov. Altså for eksempel den, som de 11 organisationer og forskere står bag. Regeringen varsler ny klimalov efter valget. Det er så her, jeg ikke helt kan forstå det. Der er lavet et borgerforslag om en klimalov med 67.000 borgere, der har skrevet under. Det vil svare til, at hvis Venstre gik ud og lavede borgerhøringer i 5 store byer i Danmark, og havde fyldt Royal Arena i alle 5 byer med 13.000 borgere, det er det, der er blevet hørt. Og det siger man så, at det vil vi ud og høre folk efter om. Efter valget? Og det er desværre den samme regering, som vil have, at virksomheder og landbruget frivilligt skal gå med til at lave et bedre klimaaftryk. Ikke var lykkedes at reducere med de her 1.451 ton kvælstof. I stedet havde man reduceret med blot 12 ton. Så der handlede I altså heller ikke. Og derfor tager jeg det også meget, meget alvorligt. Nej, det bliver et nej herfra. Vi skal have handling nu. Så derfor håber jeg, at du til valget vil stemme grønt på nogen, som vil klimaet og ikke ender som de to på maleriet bag mig, som har gjort mig selskab rimelig, rimelig desperat hele aften. God nat.